stemning, der er. Altså, for et øjeblik siden var vi vidne til det, som alle her mener var et fantastisk syn. Og med mig har jeg to glade mænd, og jeg har lyst til at sige tillykke til jer. Hvis vi starter med dig, Peter Madsen, gik det som det skulle? Nej, og jo, vi er blevet meget klogere, og det var en fantastisk flyvning. Vi så HeatX 1X starte med en vældig acceleration. Jeg var overrasket, det var som at se et missil mere end en løfteraket. Og hun overfløj os i et par kilometers højde, mens vi hørte lydmursbraget. Jamen, det er ikke noget, man kan have ord for, og glæden er bare så enorm, fordi jeg kigger tilbage på startrampen, og jeg indser, den er væk. Vi kan tage hjem med alt det, vi har lært her. Nu samler vi data ind fra alle sider, og så kan vi bygge meget bedre raketter næste gang. Og det viser jo altså vores koncept med Sea Launch. Vi skyder i midten og sender rammer et sted, og det er fint. Vi så et gigantisk nedslag fra boosteren på lang afstand her. Jamen altså, Christian, du må sige et eller andet. Jeg ved ikke, hvad jeg har at sige. Ja, det er fantastisk. Jeg glæder mig rigtig meget til at se tingene derude. Jeg glæder mig til at se, hvor meget det kommer til skade og sådan noget af det, fordi vi havde selvfølgelig nogle skærme, der ikke faldt ud, men altså uanset hvad, så var det her det er en succes. Altså, og man kan se alle folk deroppe, de vidste bare, at det her det er en succes, og på en eller anden måde, så tror jeg, vi har skrevet en lille stykke historie her i landet, det er vi allerede stolt af, vi har været med til.